Jo, alle sammen, der har man her, og i dag, så håber jeg, at I hjælper med mit lille problem her, fordi at jeg sidder i en lidt økonomisk krise her, så jeg håber, at I hjælper med det. Jeg beder ikke om nogle donationer, men jeg har nogle metoder, I kan hjælpe mig på, som jeg er næsten sikker på, at det vil hjælpe jer alle derude, som deltager i det her. Så, den første metode, som I kan hjælpe mig på, det kommer i den her video, mens de andre metoder, dem kommer i nogle andre videoer, ikke for ikke at forvirre rundt på det hele. Og en anden ting, det er, at hvis vi deler den her video ud til alle folk, som I kender, som er interesseret i at købe nogle produkter her, som kommer her lige om lidt i videoen, så vil det være mega fedt, og jeg vil sætte virkelig god stor pris på det. Så, det jeg sælger, det er DVD'er, VHS'er, Andersandblad og studiebøger. Der kommer en video her lige om lidt, hvor I viser alt det, alle de der ting, jeg sælger over. Så, og priserne og al information, det står nede i beskrivelsen. Og jeg vil lave en DBA-side, og måske også en gul og gratis side, link nede i beskrivelsen. Så det vil være mega fedt, hvis I kunne dele den her video ud, eller de her DBA eller gul og gratis links. Og hvis I har nogle spørgsmål, så kan I se i beskrivelsen min e-mail, kommentatorbot@gmail.com. Ellers så kan I skrive en kommentar i den her kommentarsektion i den her video. Så her kommer videoen, og jeg håber, at I alle sammen vil dele den her ud. Og en anden ting, det er, at hvis der er nogen, der køber mine produkter her, så kan det godt være, at hvis I vil, hey, jeg giver jer en video shout out eller lave en takkevideo, eller et eller andet, som I synes, sådan, så længe den er kort i hvert fald. Så ellers så vil jeg sige rigtig mange tak, fordi I ser på den her video, og jeg håber, at I vil se mine andre videoer, og jeg håber, at I vil købe nogle af de her produkter, jeg sælger. Så vi ses til næste gang. Peace!